står her og kigger på et stort fyrretræ, som er lidt medtaget i forbindelse med det sidste storm. Og det som er opgaven den her, det er jo sådan set at få plads til træet nede i den her have her. Og for at gøre det, så må jeg en tur op i toppen og få skåret en del af de store grene ned. Ja, så er jeg kommet helt herop og fået taget den første par grene. Det jeg kunne måle mig til nede på plænen hernede, det var, at jeg skal have en 12 meter eller sådan noget, så er der plads til resten af stammen. Men den er stadigvæk lidt for høj, så jeg skal have skåret et par grene mere. Og sådan ser det ud heroppe fra toppen af et træ. Og så ligger noget sommerhus der. Og nede på det grønne dernede, som er en græsplæne, der skal stammen så ligge til sidst. Men så er grenene skåret af træet, og nu skal der være mulighed for at få plads til dem nede i haven. Ja, så er træet fældet, og stammen er skåret op i brændestykker.